Peter, som er genial. Først er elegante et, som altid ser sig selv. Og tænk så med to, der synes, at alt er helt specielt. Som lige er tegnlur. Og fjollede fire, som aldrig bliver sur. Og friske femme spejder, og æsker, bål og røg. Og sjove seks og griner, for hende er klart spøjl. Som 8 kan lave noget smart, og nu skal I 9 kan glemme tid og sted. Wow.